Jeg tror, det er begge to væk. Prøv at tjekke. Hun er der ikke, eller hun er. Og så lyser du. Okay. Pushgun! Er du klar på kut, vi er? Du ved godt en del om Five Nights at Freddy's, ikke? Fuck dig, Batman! Hvad laver du? Prøv at se, hvor godt de lader. Fucking god. Jeg skal være herude, jeg er Janet, okay? Jeg skal rydde op og sådan noget herude, okay? Okay, du skal være dernede, okay? Og du ved godt, hvordan Night Guard er, ikke? Fordi jeg regner med, du har spillet før. Er det Jump Hope? Oh my god, no! Du har så meget afgrund der. Hvorfor fik du sådan en rigtig syg push der? Hvad? Nej, det så ret sygt ud. Men hvordan tog du telefonen frem? Telefonen frem, hvad? Jeg får sådan en doomer push. Nå, det var ikke engang meningen. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg gjorde det. Prøv at se, hvor fucking uhyggeligt det ser ud. De er fucking godt lavet. Jeg tror bare, jeg bliver sådan en præsident. Jeg tror bare, jeg sidder her. Præsident? No! Ej, det er sgu da meget bedre, når man bare sidder for helvede. Jeg blev så bange, når jeg bare skulle stå der. Jeg er ude i køkkenet lige nu, så du kan ikke se på kameraerne. Jeg er lige glad med kameraerne lige nu. Du kan lige kigge, tænker jeg. Jeg er ude i køkkenet, jeg kan ikke se noget. Hvad er der i køkkenet? For det er også kun... Nej, det er også kun første nat, så du kan alligevel ikke se noget. Eller der sker alligevel nok ikke noget, men bare lige pas på alligevel. Bare lige sådan, altså du behøver ikke mega meget pas på, men bare lige strikke lidt. Hvornår kommer Hugo ud? Hvad? Hugo? Hvem fuck er Hugo? Altså Hugo... Dora the Explorer, du ved. Hugo må ikke høre. Jeg kalder ikke længere. Bro, er det dig, der kigger på kamera? Nej, det var det ikke. Det var mind. Mine øjne er overalt. Bro, hvordan kan jeg se dem, men jeg kan aldrig se dig? Hvad mener du, bro? Jeg står op ved dem næsten. Det er ligesom i filmene. Man tror, du gemmer dig i skyggerne, men du er skyggerne. Haha, der er nok. Bro, har jeg altså, hvor lang tid skal Freddy stå og vinke til mig? Altså, jeg fatter det godt. Bro, han siger bare hej. Han er synes bare venlig, og så tager du det som noget dårligt. Altså, hvorfor? Jeg tror, det er derfor, vi er ups. Jeg tror, det er derfor, de ikke kan lide mig. Nej, det er lige det. Bro, de er fjernet lige. Jeg kan ikke se mere. Det gjorde mig blind. Fuck, Chica, hun går. Nej, hvor går hun? Ikke går til mig. Hvor hun er i midten, Jeg tror hun går ud i køkkenet. Gør hun? Nej, okay, hun står bare i midten, okay. Hvad har hun gjort? Hun er helt uskyld. Bonnie han går. Hvad for en vej går han? Selvfølgelig går han over. Selvfølgelig går han ud. Okay, han er ude i Parton Service. Nu stopper de bare. Broken arcade. Nå, jeg skal fuck, selvfølgelig skal jeg derover. Bro, jeg skal helt over til Bonnie. My lord. Bro, Bonnie han står bare der nonchalant, rigtigt. Okay, det er kun Freddy, der står og vinker til mig. Nej, jeg går lige med op. Hvis du kunne se mig i virkeligheden, jeg står op lige nu. Nå, gør du? What the fuck? Bro, jeg er mere på scenen. Jeg er så bange, altså jeg kan ikke tage det her. Bro, kig på scenen. Jeg har op. Jeg tror altid, at Roblox-spil kunne være skræmmende. Men det er fucking godt. Hvad så Freddy? Det vil være mere skræmmende, hvis... Okay, bro, der er en på hver side af... han er på venstre side, Bonnie, tror jeg. Okay, Chica hun er ude i køkkenet, kan jeg høre, man. God damn. Hvor meget skal du lige spise, mand? Hvorfor kigger du på mig over cams? Kan du så ikke se mig på cams? Bonnie er der! Der eller? Cam 3. Nå, jeg trykker derude. Ja. Bro, jeg har jo cleanet main hall floor, seriøst. Hvad mere vil den have? Hvor vil den have det her? Her er der rent. Det er fucking... Bonnie efter mig! Hvad fuck er det Bonnie han laver med hans hoved? Hvad mener du? Skal du dømme, hvordan han ser ud, hva'? Han er en fucking kanin. Chica hun står ude på den anden gang, siger det bare. Nej, jeg tror ikke, Bro, hvorfor? De er alle sammen efter mig. Ja, nu gik hun. Altså, nu går tættere på. Ja, bro, hun er lige uden foran. Fuck det! Ja, Bonnie han er også lige uden foran. Jeg ved det, jeg har lukket døren. Bro, jeg vil gerne, Det er så fucking stressende. Kan du ikke lukke mig ind, please? Oh my god! Fuck dig, Chica. Går du væk? Bro, jeg mangler at rydde op et eller andet sted, jeg ved bare ikke hvor. Clean the main hall floor, jamen det er... Men er de væk? Oh my god, ja, højre side er fri. God damn, hvor gør man chok. Der er noget, der faktisk ikke kan se mig på cams. Jeg tror, det er begge to væk. Prøv at tjek begge sider. Men jeg lukker det. Lockdown, det er det corona V2 der. Ja, Bonnie han kommer ned. Nej, det er ikke den siger, hvad siger han? Oh my god. Bro, Chica hun er ikke en Chica, bro. Hun er... Chica hun er ikke bad. Toy Chica er, men ikke Chica, ikke... Bro, hvor var du døren lukker sidst? Jeg er på begge sider af døren. Let's go. Vi klarer den. Klarer vi den? Yes! Ja, vi klarer den. Hvordan kommer jeg ud i den her fucking stol? Åbn døren. Du fuck kvæst lige dig selv. Hvad skal jeg gøre det der igen? Ja, nu er det bare svært. Og nu Foxy også i liv. Du skal holde øje med Foxy. Jeg gider ikke det her. Det er jo klart den, Puggy. Du er klart den, bare rolig. Hvorfor er det mig, der skal gøre det her? Vil du hellere være herude? Ja, meget hellere. Vil du hellere gå sammen med dem? Ja.
What? Jeg kan ikke gøre en skid, bro. Jeg skal bare sidde og vente på, at de dræber mig. Nej, bro, du skal bare holde øje. Men kan du søst ikke se mig på kameraerne? Prøv lige sådan en vink eller noget. Prøv at link. Nej, vink! Ah, Nå. KFC er allerede væk. Nej, hvor er han? Nå, hun står i midten. Okay, prøv at kigge på Foxy Cam. Kan du se mig? Kan du se, hvor fanden kamera? Kan du se? Okay, godt. Jeg kan se Chica, jeg står og kigger på hende lige nu. Jeg fucking... Men jeg Bunny han går. Bunny han går lige nu. Bro, der er no way Bunny er nået så væk. Ja, han går lige nu. Chica, ikke kom over til mig, Chica, please. Der er ikke engang påske nu, og påskeren er allerede efter mig. Efter dig, hvad er det for nogle påskejagt, I har, man? Goddamn. Nej! Hvordan kommer jeg ud der? Nej, hvad? Bunny han? Please, nej. Bro, Bunny er der. Jeg ved ikke, hvor det er. Han er ved enden af gangen. Nej. Er han allerede der? Han ser skræmmende ud. Bro, jeg er fucking bange for ham. Jeg troede, du sagde, at du ikke var bange for ham. Nej, faktisk, jeg er ikke bange for noget. Det finder vi ud af. Jeg er ikke bange for noget. Du er bange for nogen. Jeg er ikke bange for noget. Jeg er ikke bange for noget. Ikke engang, hvor er Bunny? Please ikke sige, han kommer herhen. Please. Bro, han er... Ikke sige, han kommer her. Jeg er ikke bange for ham. Jeg kan tage ham som en mand. Kæft. Det kan jeg ikke. Jeg indrømmer, jeg er bange for ham. Nej, det er easy der. Bro. Bunny han kommer tilbage. Okay, de står begge to på hver sin side af gangen. Hvor er han henne? De står begge to højre og venstre side. Sådan lidt for, ikke for enden af gangen, men sådan starten af gangen. Din mikrofon cut ud. Nej, jeg er ikke bange for noget. Hvor, det dræber dig, stop. Jeg tror det er tændt. Jeg tror hvis du dør, så taber jeg. For de står begge to og fucking dør. Jeg går fuldstændig amok lige med. Nej, bro, nej, det gør du ikke, please. Bro, hun står lige der, du behøver ikke at døren lukke, hun er ikke ved, hun er der ikke, eller hun er der stadig. Bro. Nej! Hvorfor gik han ikke væk? Hvad fanden skete der? Hvorfor gik han ikke væk, med? Jeg tror vi skal få lov til det her. Skal vi spille en af de andre? Ja. Skal vi spille træeren? Træeren den er god. Lad os gøre det. Jeg synes træeren den er mindre uhyggelig, tror jeg. Ja, det er faktisk, så lad os bare med at spille den. Lad os spille toeren, eller fireren. Nej, fireren! Det tør jeg fandme ikke. Ja, for fireren den er god, Men hvis du vil have, vi skal dø på første nat. Okay, det er sgu da ikke sådan, der ser ud. Nej, jeg tror det er sådan større version af det. God damn. Hvorfor kører bilen? Hvorfor så uset herinde, mand? Altså, hvor er Five Nights at Freddy's? Jamen, kan du ikke huske 4'eren? Det er der, hvor der ikke er nogen animatronics. Eller jo, det er der, men de her nede for enden af gang. Okay, prøv at se. Okay, ved du, hvordan det fungerer? Det herinde, det er... What the fuck? Okay, jeg har aldrig set det her. Jeg har aldrig set det her. Okay, vi er inde i et rum, og det bedste, vi kan gøre, det er at lukke døre, fordi det hele er et mareridt. Nej, jeg hader det her! Ja, okay. Husk, vi skal komme herover. Så skal vi høre. Er vi begge to? Ja, vi er begge to. Ja, husk, vi skal også kigge bag os, om de der er der. Okay, hvad er det nu? Det er 12. Okay, husk, vi skal lytte. Hvad fuck er left control? Shhh, for det. Okay, jeg så bare det venstre klik. Hvor er du henne? Nah, bro, jeg skal ikke være nede på gang. God damn. Hvordan lyser? Jeg kan godt lyse. Ja, husk, vi skal sådan lytte, om der kommer noget. Altså, jeg regner med det første nat, så der skal ikke en skid, vel, mand? Hvordan lyser man? Kan du ikke lyse? My god, okay. No. Det var din skygge. Bro, hvem har også sådan et fucking spooky ass hus? Hvem fuck er 2 døre? Jeg tænker også. Okay, jeg har skåret meget op for mit spil, så hvis jeg bliver jumpscare, så gør det rigtig ondt, men okay, det er 1 AM. Men har man ikke infinite strøm i den her? Jo, det har man. Og så er det jo easy. Nej, bro. Hvad så? Nej. Hvad er det? Nej. Hvad er det? Prøv at komme herover, okay, ikke herover. Prøv at komme herover. Hvad så? Prøv, fuck, okay, vent, der er en, okay, shh. Herover. Bro, jeg kan seriøst høre en af dem, goddamn. Hvad var det? Altså, du siger nej. Lad mig nu trykke på... Okay, prøv, hvis du trykker her, så kan du få det ligesom det rigtige spil. Hvis du er hernede for den her. Ja, prøv. Ej, bro, ærligt. Okay, men jeg har en idé. Det er da easy! Jamen, det er easy der. Ja. Hvorfor fuck? Bro, jeg kan høre en af dem. This is my message for you. Bro, du snakker alt for meget til det. Fuck, nej, bag os. Tænd nu for lyset, for helvede. Tænd for den! Hvad? Hvorfor gider den ikke tænde? Den gider... Bro, fucking sengen! Hold lyset. Bro, den virker ikke for mig. No joke, den virker. Freddy's baby. Fuck! God damn! Hvad så? Holy shit! Der stod noget for ende gang. Okay, jeg kan ikke lyse på seng. Ej, bro, jeg fik et chok. Jeg tager sengechancen. Okay, godt, fordi det kan jeg slet ikke gøre. Kommer der overhovedet nogen, altså? Ja, bro, jeg så en af dem for ende gang. Fuck, jeg fik et chok. Overvej, hvis man så det i virkeligheden. Det ville være bro, han er ude i køkkenet,
Vil det ikke være rimelig sådan crazy? Det ville være rimelig chokerende, hvis jeg så det. Så så det virkelig noget der. Ja. Nej! Tid lige stille! Ah! Hvad? Bro, seng. Fucking Bare der. Bonnie er der! Er der. Så lukker du døren, og så holder du den lukket. Og så lyser du. Oh my god! Holy fuck! Nu er vi fucking dumme for den der. Holy fuck, man! Var det dig? Ej, hvor længe siden jeg har fået sådan en jumpscare. Okay, bag dig. Ah! Nå. Nej, du kan ikke bare lukke døren. Okay. Kom her, Puggy. Nej, Puggy, jeg lavede sjov. Kan vi ikke bare blive oppe for evigt? Altså. Du har lige sagt, at jeg skal komme tilbage. Okay, kom. Puggy, jeg joke. Oh my god, bro. Okay, hvem tager hvad for en dør? Skal jeg tage højre eller venstre? Men du får på skaren, så tager jeg hende til. Problemet er ikke, vi kommer til at skulle snakke så meget mindre, fordi vi spiller det her. Men problemet er, at vi får godt lide at snakke. Jeg tror, det gør det sjovere. Men skal jeg lige, jeg prøver lige det der perspektiv. Og det der, det er for trip. Det gider jeg fandme. Det er det rigtige spil! Hvornår kommer I Mikkel Rev ud? Hvem? Mikkel Rev. Er det dig, der åbner døren så meget? Hvad kan du lave? Hvad laver Batman? Ja, en vat. Jeg kan ikke høre, lad mig lige høre. Er der nogen på min seng? Nå. Mig, please. Nå, okay. Giv mig en chance, kom nu. Okay, nu hvad er klokken 2? Okay, ja. Bare sig til, hvis du skal lytte, så skal jeg nok holde min kæft. Jeg vil gerne lytte til dig. Okay. Hey, kom, skal vi holde slumber party? Okay. Skal vi have SP eller K? Okay. SP eller K? Jeg kan ikke alfabetet. Bro, var det dig, der åbnede en dør? Nej. Er det dig? Nej, bro, nej, de der døre derovre, de blev lige åbnet. Fuck! Der er en baby! Ja, føj, bag dem. Ja, jeg havde også babyer. De er hele tiden på flyet, når man er. Okay. På skaren! Oh my god, bro. Jeg ved ikke, hvordan man lukker døren. Jeg blev ved med at fucking lave lyset på. Hey, sister. Jeg tror aldrig, jeg siger igen det der. I am the shadow. Hvorfor ser jeg så dyster ud? Please be careful. Bro, hvad er det? What the fuck? Okay, mit navn. Ja. I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you. One moment. Okay, bro. Welcome, Eggs Benedict. Skal du have freaky sex i elevatoren? Ja, så godt det kun er dig med. You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button. Fuck. Det tror jeg gør. Det tror jeg Nå, det gør jeg. Et godt view, jeg har, seriøst. Ej, der bliver ved. Kom nu, kravle videre. What the fuck? Freaky Batman. Our robotic entertainers are rented out for private parties. Jeg flyver bare på din kappe lige nu, så sygt. Det ligner du flyver. Prøv at være goofy, den der. Hvor fucking goofy, den der, seriøst. Prøv at se dem her. Kan vi kravle igennem? Men jeg skrider. Fuck det her arbejde. Ja, skal du med? Skal du med? Kom, vi skrider. Ja, fuck det her. Nå, jeg troede du var seriøs. Hvorfor så seriøs? Nej, bro, hvorfor så seriøs? Nå, hvad skal vi? Use light. Bro, jeg kan jo ikke se noget, jeg er for lav. It looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give ej, det forstår jeg kraftigt, som jeg godt gør. Men hvad, okay. Chok. Ja, bro, fuck dig. Okay. Du har lige sagt, det forstår jeg godt, og så siger fuck dig. Kom tilbage. Hvor det der? Jeg er ligeglad, hun bliver betalt for det. Gør hun det? Ja, jeg ved ikke, det er forhåbentlig. Nej, hun er robot lige meget. Hun er fucking lækker. Hey, del i din krop med mig, kom her. Hvad? Ikke noget. Let's motivate Funtime Fox. Ja, lad os gøre det. Shock. Nej, jeg vil gøre det. Hvor går du henne? Hvor klaver du? Kom her. Er han der? Han er der ikke. Let's try another controlled shock. Oh my god, bro. Hvor meget stød skal vi lige give dem? Fuck dig. Bro, hvorfor ikke bare have døre i stedet for fucking vents? Altså, hvad er det for noget? Er det her Among Us, eller hvad? Det er fordi... Er det suspect? Det er fordi... Stop! Det er fordi hvad?
On Det er the fordi, other side at det er meget of the billigere, glass is Circus tror jeg. Baby's Ja, automated. Hvorfor er jeg så lille? Let's check the light and see. Hvorfor kravler du stadig? What the fuck? Jeg kravler her. Ja, du hvordan Jeg kan ikke kravler? komme What the fuck? What the Jeg kan ikke komme fuck? op. Prøv at gå derind igen. Prøv at gå Nej, okay, nu. okay. Fuck. Bro, man kan ikke engang se noget. Ej, fuck, det er goofy. Prøv at se næsen på den her, seriøst. Er hun der? Let's Okay. Hun er der try ikke. another controlled shot. Oh my god, bro. Er det så 3 gange, vi skal gøre det nu, eller hvad? Giv den kælling noget sted, seriøst. Jeg kalder hende det kun fordi, jeg ved, hun er ond eller Great sådan noget. job, Circus Baby. We knew we could count on you. Yay. Your duties for your Jeg first. kan Jeg ved, jeg kan ikke se hende. We don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow. Okay, med glæde, bro. Med Det glæde. var easy. Easy. Hvor fuck var det? Hvad? Fuck er det der? Trigger. Circus gallery vent. What the fuck? Hvad fuck? What the fuck? Det er lige bag mig. What the Skynd fuck? dig ud. Skynd dig ud, bro. Hvad skal der mig? Hvad skal vi have? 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 Jeg flyver. Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Jeg var oppe på Hvad den er der det tal? Hvad? 1, 2, 3 eller 4? 1, 2, 3 eller 4? Hvor er det? 5. Så du gerne have en See kvinde? auto-corrected et. for you. Same, bro. Jeg vil også gerne have en Jeg er kvinde. nummer 1. Angsty teen. Bro, hvad? Hvad? Hvad betyder hvorfor gik den hen? Det var godt, der er ingen, der ville kunne høre dig råbe i det her. Hvor fanden blev du af? Der var nok. Jeg går bare rundt om der. Hvorfor er jeg? The elevator stopped. You know the routine. Jeg kommer Get med up at trykke now på. or whatever. Oh my god, Stay hold here nu if you kæft. want. Funny story. A dead body was found in this vent once. Okay. Hvordan er det en sjov historie? Jeg tror synes aldrig, jeg har spillet nogle af de her spil sådan helt færdige. Jeg har hørt om sådan, altså hvad der sker i dem, ikke? Men jeg har aldrig spillet dem færdigt. Jeg så altid bare Game Theory på dem, det var dejligt. Let's start ja, with det gør jeg your også. daily chores. You should check on Ballora and Det var make for sure goated. she's on her stage. Oh my god, hold nu kæft. Tryk. Ja, der er hun ikke. Bum, chok. Så gør jeg den der side. Okay, Ballora has jeg tager better højre things to side, do. så tager du venstre side. Let's zap her. Okay. That should be fun. Ja, den er jeg med på. Kom nu. That should be fun. Zap. Hvor er det psykopatisk at være? What the fuck? Hvor jeg går ud. What the fuck? What the fuck? Hvad er det What the der? fuck? Let's check on Funtime Foxy. Nej, bro, lad os lige snakke om det der. What the fuck? Kom, tag det andet, kig. Og der kommer så en jumpscare. Ah, okay, det gør jeg ikke. Ja. Great. Bro, what? Bro, what the fuck? Ja. There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium. Bro, hun er der jo ikke, hvad fuck? Circus Baby had a busy day today. Nu kravler du igen. Check the light and make sure kravler jeg hele she's tiden, in proper mand. working order. Ja, kom her, baby. Men er hun faktisk en baby? Det er hun ikke, vel? Oh, Nå? Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock. Zap den kælling. Kom her. Bro, den gav ikke stød, hvad fuck? Den giver ikke stød, what the fuck? Bro, det er smarties, det der. Hvad for noget? There seems to be Oh, a hvor er software det sødt. malfunction. Hvad skal der med ham der, bro? Ability to properly Hvad skal du med ham der? motivate Prøv at Baby. kigge. Various ham der? other Hvor systems er det may Pinocchio? be offline as well, Men jeg- such as security doors, vent locks, and oxygen. Oh, Commencing nej. system restart. Okay, så vi har ikke noget ild, vi har ikke noget at beskytte. Fuck. Okay, jeg går til lyset. Han skulle lige restarte eller sådan noget. Nej, bro, der kommer en anden herovre. Der kommer en. Kan man ikke gå herned? Bro, jeg kan ikke se en skid. Nej, bro, gå væk. Kan jeg gå tilbage? Lad mig gå. Hvor fuck er du henne? Hvad er det? Fuck det der, seriøst. Hvor er du henne? Hvorfor kan du henne? Bro, stop med den der jab session, seriøst. Stød, bid, Someone before you crafted it into a hiding place. Hvem? Hvad fuck snakker du? Jeg har slet ikke lyttet efter. Nej. Hide, hvad? Man kan gå herned. Nej, bro, nej. Er du også hernede? Ja. Jeg holder den. Pis. Nej, jeg holder den. Nej, jeg holder den. Kan man ikke gå ud? Jeg åbner ikke den der fucking dør. Åbn den. Nej, jeg åbner den ikke. Bare en lille smule, Eller nej, bro, er det dig, der åbner den? Nej, bro, det Stop med Nej, det er Stop, hende, der jeg kan prøver høre at eller åbne. andet. Hende? Hvem er hende? Det var baby. Den der fucking baby. What the fuck? Står hun bare sådan hammer sig inde, eller hvad? Var vi sådan nogle mus? Jeg blev til mus! Hvor fanden ikke jeg blev til mus? Nej! Nej! Nej, gå tilbage, please, nej, gå nu tilbage, Please! Bro, vi dør, kom nu,
Kom nu. Bro, vi var så tæt på at dø. Nej, nu. Jeg bruger hånden! Bro, vi dør. Vi er så døde. Hvem? De vil tydeligvis kunne se mig der. When your guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually. He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast Nej, bro. Nej. If you follow his instructions, you will die. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you. No. You will need to restart the power system manually. Please return to the nej, det gjorde vi ikke. Den er ikke så. Fuck det her, bro. Jeg skal ud for det her sted. Er vi blevet til mus? Det tror jeg. Vi skal kravle igennem. Nej. Okay, hvis vi hører hendes musik, så skal vi stoppe. Hvor er du henne? Jeg ved ikke. Når du gik bare igennem her. Hvis du hører hendes musik, så bare stop. Oh my god. Bro, jeg tror, vi skal begge to være for hun spawner det derfor. Nå bro, okay, hun er til venstre for det. Jeg kan se alt. Hun er til venstre for det. Nej, bare gå videre. Hun er sådan meget tæt på dig faktisk. Bare luk røven. Hun er lige bag dig. Fuck det her, bro. Hun er lige bag dig, bro. She's behind me, isn't she? Bro, jeg mener det. Hun stod så lige bag dig. Oh fuck. Hun er lige til højre for dig. Hun står så tæt på dig, lige til højre for dig. Fuck det her spil, bro. It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible. Skulle man gøre det her hurtigt? Oh fuck det her. Bro. Hun står lige ved døren næsten. Kan du se hende? Ja. Nu kan bare skynd dig. Brian fucking mus. Yeah! Let's go, bro. Let's go. Okay, jeg er stadig ikke i live. Piss. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect. Hvad? Oh, hell no! Hvad skal jeg? Jeg hørte ikke. Du skal repair eller sådan noget, men du skal også lige kigge på ham der. Hvad fuck? Jeg gjorde det! Gør I? Nice. Det var så den næste. Hvad? Hvor mange af de jeg skal lave? Det er rigtig mange. Jeg tror faktisk der er rigtig mange. Altså jeg ved det ikke, men... Bro, fuck det her. Nej bro, han bevæger sig lidt. Goddamn. Bro, fuck det her spil, bro! Jeg fucking... Jeg kommer til at fucking... Slap off, bro. Slap off. We bring the boom! That's what we do! We bring the boom! We bring the boom to you! Bro, jeg skal bare synge, så bliver jeg glad. 3 little birds were by my doorstep, singing sweet song, a melody pure and blue. Altså, vi bliver copyright strike af det her, ikke? Hvor er han tæt op på, eller Men det er faktisk sygt. Alle tryhards føler jeg til spil, de begynder bare at synge og alt muligt. Bro, jeg har lukket den lige nu. 3 little birds were by my doorstep, singing sweet song. Bro, jeg har hele dagen. Hvor mange skal jeg lave? Tænker jeg, bro, der er fucking mange. Hvor mange er der? Der er fucking mange. Bro, hvorfor er der egentlig så mange? Great job. This completes your tasks for the night. Please proceed back through the Ballora Gallery with care, and we'll see you back here tomorrow. Fuck nej. Hvis du dør nu ikke... nej. Bro, hun er ikke spawnet endnu. Og det er mærkeligt, jeg kan se alt. Fuck, hun er langt nede, seriøst, bro. God damn. Bro, hun er seriøst helt nede den anden ende, bro. Du behøver ikke være bange for noget lige nu. Okay, nu kommer der nogen ned tæt på hende. Hun står til højre, bare lige... Stop, bro. Stop. Hun er lige foran dig. Fuck. Jeg får lige at snyde dig, det var hun ikke. Men... Fuck, du er god, bro. Fuck, du er god. Ja, du gjorde det. Man! Yes! Fuck, du er god, bro. Du gør det faktisk. Men jeg tror lige, jeg er død. Hvordan er jeg stadig ranking B, man? Bro, er du sikker? Welcome back to another pivotal night of your thriving
Creating new questions. Skal vi ikke lige slukke for ham? Pressing the keypad below, please type the first. Det var dejligt, så kan han holde kæft. Nej, det var dejligt. Hvorfor skal alle fucking lydene være så creepy? Hvad så er det nok? Humleren eller? Nej, vi skal nok lige trykke på knappen. Nå! Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. Oh my god, bro. Bro, jeg bliver ikke betalt nok til det her. Fuck det her, skal vi bare skride? Bro, vi starter vores egen firma. Ja, tænd lyset, han er der ikke, bum. Nej, det var Ballora, give hende stød. Nej, det er, bro. Jeg stoler ikke på ham der. Stød. Hvorfor skal vi gemme os, hvad? Nej. Oh, fuck det her. Hvordan kan vi overhovedet gemme os hernede? Det er fucking lille... You know that I was on stage once? It wasn't for very long. Bro, jeg skrider. Jep, minister. Hun jævner så meget hende der. Jeg har ikke set hende endnu. Altså, hvordan? Nå, hvad så nu? Hvad? Hvorfor? Skal jeg ind og... Nej, fuck, vi skal derind. Skal vi? Nej. Nej, bro, det er der, hvor vi har kameraet. Nej. Hvad fuck er flash beacon? Er du klar, hvor kugt vi er? Vi skal gå rundt, skal vi gøre sådan her. Og så skal vi se, om hun er der. Og vi skal ikke gå for hurtigt, ikke gå for meget. Og jeg er der 100p. Fuck, hun var lige der, hun var lidt til.